vi på jagt efter restaurant. Det er jo godt til at tage et stykke tid, men lad os se, hvad der sker. Dejligt sted, ellers. Smil. Det går det ikke så op i her. Der skal ikke så meget hjælpenværk og lidt af hver på. Det er safety last. Og fun first.